Hej hej. Akut24.dk's nye tiltag betyder i al sin enkelhed, at du, så fremt du blot handler for 100 kroner hos os, i princippet kan få din egen butik. Hvordan nu det? Jo, så snart du handler for 100 kroner, minimum 100 kroner, så bliver du automatisk registreret. Det betyder ikke, at du skal noget som helst, men du har mulighed for at vise siden til andre. Det gælder både varer og lopper, altså alt hvad der findes på Akut24's hjemmeside. Og så frem der er en eller anden, som kan bruge noget af det, jeg har. Det kunne jo være smykker eller elektronik eller bla bla bla. Alt muligt. Kig efter hvad jeg har, der kommer løbende noget andet til sikkert. Så frem der er en eller anden, der kan bruge det, som sagt. Så hvis de bestiller og skriver dit navn og adresse på købsmailen, så får du en tredjedel af varernes pris. Og det er jo altså med inklusiv moms, så du får dem inklusiv moms simpelthen. Er det en, der køber for 300 kroner, så får du 100 kroner ud af det. Derudover så kan du også altid til enhver tid, når du har handlet, når du er blevet registreret, når du har købt for minimum 100 kroner, så får du altid 33,1% rabat fremadrettet. Ved at kunne anskue det her som en butik, ja, det kunne jo betyde, at du er fri for at blive momsregistreret, du er fri for at skulle markedsføre, du er fri for at købe varer og lave hjemmesider, ja, alt muligt. Sagde jeg revisor, det er en dyr post, vil jeg lige love, eller vil jeg lige påstå. Det er du alle sammen fri for. Du er naturligvis selv ansvarlig for at indberette til skat i det omfang du måtte have en fortjeneste. Det er op til dig selv simpelthen. Jeg har ikke noget med det at gøre. Du får simpelthen pengene fra den eventuelle person, som du eventuelt henviser fra, eller alle dem, som du henviser fra. Og så reducerer jeg tilsvarende, så vedkommende i princippet kun betaler 2/3, og du får 1/3. Okay? Hvis du er interesseret, så hold dig ikke tilbage. Meld dig, og vi snakkes ved. Ha' det godt. Hej hej.